Så bliver det mandag, og det er tid til boostet. Hvor hænger du i lyskæder i loftet, og hvor svøber du dig i velure? Det letteste sted at gøre, det er nede. Altså, der hvor vi hopper ned og tænker, hvor er det synd for mig, og hvor er det irriterende, og jeg vil ønske, det var anderledes. De fleste af os kender det sted så godt, at vi har taget en velurkappe på dernede, som vi sidder og hygger os rigtig godt i, og så har vi en lyskæder i loftet. Da jeg lige lavede min boostund her, der opdagede jeg, at jeg igen havde blevet lidt for komfortabel med at designe det rum nede, i stedet for at hænge lyskæder og tage min kappe på oppe. Så jeg har haft en stund med mig selv, hvor jeg har tænkt, hvor er det, jeg skal huske at hænge lyskæderne op? Hvor er det, jeg skal huske at tage min velurkappe på? Altså, hvor er det, jeg skal have det bedst? Og det er jo ikke tilfældigt, at vi har det bedst nede, fordi det er det letteste sted. Det er så let bare at gå ned og sige, stakkels mig, eller øv, hvor er det træls, og I var det irriterende. Det der bare er i det, det er, at det ikke er særlig sundt for dig, og du henter intet der. Ikke andet end mere af stakkels mig. Hvor når du vælger at gå opad og sætte lyskæderne op i det rum, og tage kappen på der og gøre det komfortabelt, det er sværere. Det tager også længere tid, for du skal træne i det, lige så meget som du har trænet, når du er gået nedad. Men deroppe er det sundt, godt, livsbekræftende, værdigt. Stolt, alt det der, som er oppe og som er godt. Ja, det kræver mere. Ja, du skal bruge dine tanker som dit værktøj til at skabe de følelser, du gerne vil have. Så ja, du skal arbejde på at komme derop igen. Jeg er ret komfortabel deroppe, men jeg havde lige glemt det, fordi jeg også lige kunne huske, at jeg var komfortabel med at være nede i det andet rum, og lige havde hængt lyskæderne op der. I dag skal jeg arbejde på at sætte min lyskæde op det rigtige sted, og tage min lurkamp på det rigtige sted, så jeg står der stolt og værdig i det, der er vigtigt for mig, og sundt for mig, og godt for mig, og hvor jeg tager ansvar for min dag. Parallelt med alt det andet, jeg også skal, sådan at jeg får skabt en god energi til alt det, jeg skal, i stedet for at sidde i sådan en nedenergi, og synes, det er sundt for mig. Det er det, jeg skal. Jeg ved ikke, hvad du skal i dag, men måske skal du også til at sætte lyskæderne op det rigtige sted, og tage kappen på, og hygge dig oppe, i stedet for nede. Jeg ved ikke, hvad du skal. Jeg ved, hvad jeg skal. Tag den her mand og gør den til din. Det er op til dig. Hej.